Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag, der... Ja, det har været lidt en lortedag indtil videre, fordi at der bare er så mange ting, der bare er bare... Jeg tror, det er en af de første dage, hvor jeg virkelig bare har stået op, og så bare ikke har lyst til at filme. Jeg har absolut haft intet energi i dag. Men jeg ved ikke, hvad fanden det er sket. Jeg tror bare, der er så meget, der er gået galt her på det seneste, at jeg bare fuldstændig blev slået ud og bare ikke havde lyst til at finde noget. Angående mit kamera, det bliver nok ikke fundet. Jeg skal nok ikke regne med, at det bliver fundet, desværre. Men nu så må jeg må bare ud og købe noget nyt. Heldigvis har jeg nogen penge, men jeg ved ikke, hvor lang tid der går, før jeg får et nyt kamera. Der går nok et par uger, så I må overleve med det her. Og der er rigtig, rigtig mange, der har spurgt, Fulde, hvorfor kan du ikke bare bruge den telefon? Fordi at jeg kan optage 4K og har bedre lyd end det der kamera der. Og det er simpelthen, fordi jeg kan nok plads på den. Jeg tror, jeg har lige nu sådan 3-4 GB eller sådan noget på, og 4K det fylder rigtig, rigtig meget, så jeg kan ikke optage. Jeg kan måske optage måske 3 eller 4 klips på hvad, 30 sekunder, og så bliver den fyldt lyd. Jeg har kun et GoPro lige pt. Altså, selve billedkvaliteten er god, men lyden, den er så ringe. Jeg forstår ikke, at man ikke kan gøre sådan, så man kan skrue ned for lyden. Fordi den er sygt overstyret, der er sygt meget baggrundsstøj, selvom der ikke er sådan noget rigtig baggrundsstøj her. Jeg forstår ikke, hvad fanden det er. Men sådan er det. Ikke så skide godt humør, og det er også derfor, jeg ikke har haft motivation til at filme noget de seneste par dage. Fuldstændig mistet lysten på en eller anden måde. Det har fuldstændig slået mig ud. Der er bare så mange ting, der er gået galt. Håber bare, det er bare fordi, der lige er nogle ting, der er gået galt. Det er bare måske væk i morgen og sådan noget. Egentlig havde jeg ikke planer om at filme noget i dag overhovedet. Jeg havde næsten ikke lyst til at filme. Jeg har ligget i sengen i hvad? Vågnet kl. 12 eller sådan noget, så ligget der 4 eller 5 timer bare ligget og stort set ikke lavet ingenting. Altså, se en lille smule ud, så bare ligget og bare koget for sygt. Så det var en lidt stram dag, men heldigvis så kunne jeg lige få lidt overskud. Og så nu, der tager jeg over til Frederik, hvor vi regner med, at vi skulle gå en lidt længere tur, ligesom vi gjorde for noget tid siden. For lige at bare røre os en lille smule. Skal bare være sammen med ham, chille, ikke så meget mere end det. Og så lige få gang igen i kroppen og lige mærke, at man stadig lever. Sygt dårlig humør. Det er lidt bedre nu, men jeg håber virkelig, at jeg får lysten igen. Selvfølgelig gør jeg det. Det her, det er, hvad jeg elsker at lave. Men det har bare lige været nogle lort dage. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal smutte over til Frederik. Så kører vi sgu. Så er der sikkert nogen, der tænker, hvad fanden sker der her? Det er white der. Jeg låner sgu lige Frederiks kamera, og han er faktisk flot, så jeg må godt må bruge det måske et par dage. Måske et par uger oven i købet. Til jeres spørg, så er det 700D med en 10-18, det vil sige, det er sygt white. Altså, nu har den helt tæt på ansigtet, det er sindssygt white. Men nu der skal vi ud og gå en lille tur, og så skal vi herhjemme igen og lige hygge os. Så skal folk lige have optaget en video. Man må lige sige... Tusind tak til alle jer, der har skrevet, at min Paris-vlog, den var rigtig god. Det er jeg rigtig glad for. Det betyder ret meget for mig, fordi at det er min første sådan, vlog og min første reelle video. Så mange tak. Tilbage til det normale program. Ja, okay. Vi har planer om at tage det ind til København i stedet for at gå derind. Der er lidt mere spændende at gå og kigge på. Så vi kører sgu egentlig til København nu. Hvad er det, du skal nu, Fugge? Ja, vi skal jo lige tanke op, når man kører så meget, som man gør. The wallet, det betyder pungen. Skal vi lige frem med det dyre kort, jo. Så børn lille. Så kommer der sovs ud, du. Jeg tror, den stopper omkring 400... Yes, du, mand! Det bringer så for helvede. Det har ikke gjort noget. Det var mange billige, det var en billig omgang, du. Det vi simpelthen har gjort, det er, at vi har investeret i en kopholder, eller jeg har. Prøv lige at vise den derovre. Den er jo syg drenge jo. Og ja, der er sikkert nogle ting at putte. Har du været på McDonald's? Nej, det har eller jo, vi har været på McDonald's, men det var bare for at få noget drik. Det var bare lige for at få en frappé til mig. Jeg kan se, der er ikke noget herinde. En Zeros. En Zeros at putte. Og vi har kun købt det. Roligt nu, ikke også? Men det er sygt smart, og de kan holde rimelig store flasker og sådan noget der. Så, det er jo perfekt. Det er jo lækkert jo. Men jeg tænker bare, vi ses inde i København. Så, nu er vi sgu kommet til København. Og det er sygt nøjende at vlogge på det her, jeg føler mig sygt meget som Casey. Din gamle lyder. Men vi går bare rundt, vi gider ikke lave sådan rigtig nogle timelapses. Så ja, der kommer bare nogle stemningsbilleder. Vi er lige kommet ind på starten af strøget, og det er kraftedme dødt.
Der er bare no peeps. Bare fuldstændig dødt. Så nu har vi næsten gået det hele. Får lige en lille monster. Og der er ingen kalorier i den her, bare rolig. Der er 11. Ja, okay. Zero. Der står zero calorie. Nej, zero sugars. Ja, vi har gået hele strøget igennem, og så frem og tilbage, så vi har da gået et par kilometer. Kan vi se lidt senere, hvor meget vi har gået. Men vi opdaterer lidt senere. Vi er kommet hjem nu, og ja, jeg skal faktisk sove hos Frederik. Selvom han skal op i skole i morgen, og ja, han går i skole. Super. Enten så tager jeg hjem, når han går i skole, eller så sover jeg bare længe. Jeg er gang med at redigere vloggen nu. Men vi gik 5,6 km. Det ved jeg ikke, om I kan se. Det kan I sikkert ikke, men det står i hvert fald her. Og jeg har faktisk en lille god nyhed. Som I måske ved, så har jeg jo smadret min skærm lige der. Og Frederik sagde sgu til mig, at jeg ikke behøver at købe en helt ny skærm. Det er selvfølgelig bare det glas der, der går i stykker. Og det kan man købe på eBay for sådan hvad 100 kroner eller sådan noget cirka. Og det er sygt nemt at skifte. Det vil sige, at så får jeg næsten en helt ny telefon. Eller en ny så skærm. Det har du købt nu? Så det har man da lige investeret i, det har man da. Og det bliver sendt til min adresse, så jeg kan fikse det. Ja, fordi jeg har styr på det, han har gjort det før og så videre. Så det er sygt smart. Jeg sidder lige og er i gang med at editere. Og til jer, der spørger, hvad det er for et redigeringsprogram, jeg bruger, så er det Adobe Premiere Pro. Der er sindssygt mange, der spørger om det. Og ja, det koster penge. Det koster omkring 180 om måneden cirka. Det er et rigtig lækkert program, men jeg vil nok ikke anbefale til folk, der starter på YouTube. Men det er sindssygt lækkert, hvis man har redigeret lidt. Jeg vil anbefale sådan nogle programmer som Sony Vegas Pro. Og ja, vi sidder egentlig bare og chiller nu, og jeg tror faktisk, jeg vil runde vloggen af nu. Er den pause? Så ja, jeg vil sige tusind tak for Frederik, at han lige gider at låne mig kameraet. Det var slet skat. Så kan I lige gå ind og tjekke hans kanal. Husk, tjek hans vlog fra Paris. Så ja, i morgen der skal vi nok bare være sammen lidt, måske. Ja. Det er godt, at vi skal op og tage en video til Frederiks kanal. Nu må vi se. Det kan godt være. Så jeg vil sige tak for at du så med. Vi ses igen i morgen, folkens. Elsker jer derude. Hej hej.